det er Hanne fra fotokurser.org. Det, du skal lære i dagens tutorial, det er at matche farverne på nogle billeder, så de kommer til at gå lidt bedre i spænd med hinanden. Lad os sige, at vi skal bruge de her to billeder sammen med det her logo. Som I kan se, så passer logoet sådan umiddelbart okay i farverne med billedet her til venstre. Men billedet over til højre er sådan lidt for køligt i den blå farve i forhold til mit logo. Og dem vil jeg gerne have til at passe lidt bedre sammen. Jeg har i bedste tv-køkkenstil snydt lidt og lavet en fil, hvor billederne passer lidt bedre sammen. Og det er det, jeg skal lære dig i den her tutorial. Så, og det, der jeg også kører på som lille ekstra gimmick, det er det her lag, hvor det så billedet her til højre kommer til at matche billedet til venstre lidt mere. Sådan så, at det ikke kun matcher logoet, som nu, men at det også matcher farverne i det andet billede, som er lidt mere gråligt og sådan. Yes. Så det vil jeg gerne lære dig nu. Og jeg slukker lige for laget her, sådan så vi har vores udgangspunkt. Og så laver jeg simpelthen et nyt lag. Jeg laver et nyt tomt lag. Jeg tager det hernede fra, hvor det lille ikon, der ligner et stykke papir, er. Og trykker på det, så kommer der et tomt lag op. Det her lag, det vil jeg gerne bruge til at matche farverne. Og mange de sidder og roder rundt med noget color balance og sådan noget, for at putte noget mere varme i eller et eller andet. Men der er faktisk en meget nemmere måde at gøre det her på, med at matche farver. Og det er ved at arbejde med et mode, der hedder color mode. Så derfor vil jeg nu lægge mit lag, som jeg lige har lavet, det her tomlag, i det mode, der hedder color. Så vil jeg gerne hente den her farve, for det er logoet, jeg gerne vil have, mine billeder skal matche med. Det kunne være et logo, der ligger på en hjemmeside, eller et logo, der er i noget trykt, som vi skal have billederne til at passe lidt sammen med. Så jeg går over, og jeg kan enten vælge mit pipetteværktøj herover, eller jeg kan vælge min børste, og så holde alt-knappen nede, og så bliver simpelthen min børste til en pipette, som kan samle en farve op. Jeg ved ikke præcis, hvad det er for en knap, man skal trykke på en Mac, men jeg kører på PC, så jeg trykker alt ned, og så bliver den til en pipette. Jeg trykker så her, og så kan du se farven herover, den bliver den farve, jeg har trykket på. Hvis jeg nu trykkede her, så kan du se, så ændrer farven sig hernede. Og hvis jeg trykker herover, så ændrer farven sig igen herover. Men det er altså den her farve fra logoet, så den trykker jeg på nu. Slipper alt-knappen, og så har jeg i mit børsteværktøj igen. Så går jeg op på det her billede, som jeg godt vil have til at matche mit logo lidt. Og nu kan jeg gør lige min mus lidt større. Nu kan jeg så farve henover med den farve. Og fordi mit lag ligger i det, der hedder color mode, så ser det ikke sådan helt skørt og overmalet ud. Sådan der. Det, der er vigtigt her, det er, at man holder øje med sin opacitet heroppe. Den stod på omkring 26, og det passede egentlig meget godt. Men som udgangspunkt, så vil den tit stå oppe på 100, og så bliver det, man maler med, lige lovligt voldsomt. Så undoer jeg lige, så man skal bare holde øje med sin opacitet heroppe, så at den ikke bliver for voldsom. Så nu prøver jeg lige at vise jer, hvordan det var før. Billedet var sådan her før, og nu er det sådan her nu. Og matcher altså det her en lille smule bedre. Man kunne nok godt give det et lag mere, for at det matcher lidt bedre. Det gør jeg, så jeg maler lige, og stadigvæk med en opacitet heroppe på omkring 21, maler jeg lige over en gang til, så jeg synes, det matcher lidt mere mit logo. Sådan. Nu matcher det logoet rigtig godt, men så er der måske nogen, der vil komme med nogle indvendinger, at nu er de hvide skyer også blevet blå. Og det er jo selvfølgelig lidt ærgerligt, så det vil vi godt have væk. Det gør man ved, at man trykker på det lille ikon, der ligger mellem yin og yang og effects. Det er sådan en lille rektangel med en sort prik i. Trykker jeg på det, så kommer der ligesom et maskelag op herover. Og de her masker, det kan jeg lave en anden lille tutorial. De er skidesmarte, fordi der kan man ligesom viske ud og viske frem og viske tilbage, kan man sådan set godt sige. Og den er hvid nu, det vil sige, at man kan se
den effekt, jeg har lagt på, altså det blå, jeg har malet med, det kan man se. Jeg kunne også sige Ctrl-I, så bliver den sort, og så kan man ikke se det, jeg har lavet. Så kan jeg fremhæve det ved at male på det med hvidt. Det kan man vælge herover. Men altså, jeg synes, det er nemmere, fordi så skal jeg male alt det, der er blåt. Jeg synes, det er nemmere den anden vej rundt. Så jeg trykker Ctrl-I igen. Så bliver mit maskelag hvidt. Og det vil sige, at jeg skal male på det med sort, for at fjerne noget af den effekt, jeg gerne vil have fjernet. Så jeg skal altså stå op i min børste og male med sort. Og jeg bruger igen den her opacitet i en forholdsvis lav ende. Jeg tror, jeg sætter den op til omkring 30. Vi skal ikke ud med 100, fordi så kan det hurtigt komme til at se sådan lidt kunstigt og meget sådan billedbehandlet ud. Så det gør jeg ikke. Jeg gør lige min mus lidt mindre, og så begynder jeg lige at male i min sky her. Jeg har en lille kat, der snakker med mig imens. Så der, nu begynder jeg at male skyen, så den ligesom får sin hvide farve tilbage. Yes. Ja. Nu har jeg med vilje tegnet sådan en lille smule udenfor. Og så kan I se den kolde blå farve, hvis jeg nu lige zoomer lidt ind. Den kolde blå farve, den kommer ligesom lidt igennem nogle af de her steder, hvor jeg har malet. Og det vil jeg helst ikke have. Så går jeg bare tilbage her og gør mit værktøj herover, altså mit børsteværktøj til hvid, til at male med hvid. Og så gør jeg den lille mindre. Og så maler jeg sådan set bare tilbage, sådan så der ikke er den udviskning, jeg lige har lavet. Der, så jeg lige fjerner de her steder, hvor jeg synes, nu kunne man se det kolde lidt for meget, som ligger inde bagved. Sådan der. Så maler jeg lige her. Lidt mere. Bum, bum, bum. Så nu har jeg altså fået det til at matche mit logo lidt mere. Jeg er stadigvæk ikke helt tilfreds med herinde. Der tror jeg bare, jeg må finde mig i, at skyerne de bare er lidt mere blå i det. Sådan der. Her, hvor skyerne er helt tætte, der kan de fint være visket ud. Men der, hvor der ligesom er, ligesom her, hvor der ligesom er sådan lidt gennemsigtighed ind til det blå, der synes jeg, det bliver for tydeligt, hvis jeg fjerner det blå filter, jeg har lagt henover. Fordi så kommer den kolde farve inde bagved for meget frem, synes jeg. Så fjerner det kun i det hvide. Nu tager jeg lige den sorte frem igen herover og lige fjerner sådan lidt ekstra. Men kun der, hvor skyen er helt tæt hvid. Sådan der. Så, nu synes jeg, at det faktisk ser okay fornuftigt ud. Og den matcher mit logo meget bedre, end den gjorde før. Vi kan lige se forskellen. Den så sådan her ud før. Og nu ser den sådan her ud. Nu går den meget bedre sammen med mit logo. Så vil jeg jo gerne have det til at ligne det her billede herover. Og så er tricket jo så, at man vælger noget farve herover fra. Og det kunne jeg gøre måske i noget af det sådan lidt mere gullige. Jeg holder alt-knappen nede, trykker på det sådan lidt rød-gullige herover. Og så går jeg herover. Så laver jeg et nyt lag. Og igen, jeg skal passe på, fordi det skal jo ligge i color mode, for at det bliver pænt. Jeg kunne godt lige prøve at vise det i normal mode, hvad der sker. Når jeg så maler henover, så kan man se, så ser det ligesom ud som meget malet ud. Hvor når jeg så lægger det ned i color mode, så blender det ligesom lidt mere ind på en eller anden måde, og bliver sådan, på en eller anden måde lidt mere gennemsigtigt. Jeg fjerner lige det, jeg har lavet, lægger det i color mode, og så skruer jeg en lille smule ned for det her over, så den kun står på omkring de 20. Nu står den på 18, det er fint. Gør min mus lidt større, og så maler jeg lige hen over det hele her. Og så synes jeg faktisk, at billedet nu går endnu bedre til både mit logo og det andet billede, som jeg havde som udgangspunkt. Så før, hvor vi havde det her blå billede, der har vi altså nu
det her fine billede, som passer meget bedre sammen med de andre billeder. Det er super smart. Det var dagens lille tutorial. Og hvis der er nogle spørgsmål, så er I velkommen til at skrive til mig på fotokurser ved Hanne Palmgren Christensen inde på Facebook, eller her på YouTube. Hej så længe.